så kan vi byde velkommen tilbage her på Jorge Park, hvor hjemmeholdet Vejle altså møder Fredericia i det her lokal opgør. Og her får vi lige startopstilling fra hjemmeholdet. Der er få ændringer. Albers oppe i toppen er kommet ud med en skade, og det får Kim Olsen ind på toppen igen. Og Basolassis er gået fra kanten og ind på midterste midt. Og så er der Michael Runel, som erstatter Jeppe Andersen ud på venstre kanten. Udholdet det er fuldstændig identisk i forhold til kampen mod HB Køge. Der er ikke de store ændringer. Der er sådan set kun en succeselver, hvor Thomas Tavnsberg har vurderet som, som skal forsøge at gøre det samme mod Vejlemandskabet i dag. Og ellers så har vi de to anfører her, Kielstrup, som er et Vejle-ikon. Og vi skal også lige have præsenteret dommerne. Mads Christoffersen er dommer, og på kanterne har han Dennis Wollenberg Rasmussen og Jakob Bille. Og sådan en lokalopgør her, Alex Nørlund, hvad har det her betydning for sådan to mandskaber? Det har rigtig meget betydning, specielt for Vejle, kan man sige, i og med HB Køge sat bring til i går. Har de mulighed for at minimere det, det gab op til den anden plads, de rigtig gerne vil op og lande på. Derudover er der selvfølgelig en masse ting i de to klubber imellem. Ja, nu skal vi lige have præsenteret nogle af profilerne her. Vi har Steffen Kielstrup, som blot 26 år allerede har 10 års jubilæum. Han er jo en markant Vejle-skikkelse, og altså stor betydning for Vejle-holdet her, og han kommer også til at have stor betydning i dag. Fra udholdet, der har vi Henrik Smedegaard, som altså er den eneste tidligere Vejle-spiller i startopstillingen hos Fredericia, som ellers har rigtig mange Vejle-spillere i truppen. Og imod HB Køge, der kommer han faktisk også på scoringstavlen, på trods af hans placering som højre bak og lader os op til et mål. Hvad for en rolle tror du, han får i dag, Alex Nørlund? Hvad for en rolle tror du, Smedegaard, han får på sådan et Fredericia-hold, som de har i dag? Henrik Smedegaard har udviklet sig til at være en meget, meget vigtig brik for det her Fredericia-hold. Han er også anfører og selvfølgelig naturlig, hvad skal man sige, ledertype på hold. Også kan man sige, så er det selvfølgelig specielt for ham, som vi har skrevet det på grafikken, at han er den eneste VB-spiller i startelveren. Det er et par normalt vis at være nogle kampe, hvor der er måske en 6-7 tidligere Vejle-spiller i startopstillingen for Fredericia, så det ændrer måske lidt, kan man sige, i intensiteten i kampen. Ja, vi kan jo lige komme ind på det her emne med netop Fredericia, som jo har ekstremt mange tidligere Vejle-spillere i truppen, og på bænken, der har de også Sten Tokosen som assistenttræner, som også har været træner og sportschef i Vejle. Hvordan er det med sådan en klub, hvor der er så mange tidligere Vejle-spillere? Det er nemt Vejle 2, kan man kalde dem, for at være lidt hård. Jo, men det er selvfølgelig, som du siger, det er lidt hårdt at sige, men det er jo sådan, det har været. Det er som regel spillere, som ikke har kunne slå til i Vejle Boldklub, og så har man afhentede spillerne ned til Fredericia, og ja, mange af dem ser man jo til gengæld også blomstre rigtig godt op, hvor de får lov, kan man sige, og får vist den tillid for træneren. Så det er sådan en klub, kan man sige, som har haft stor gavn af VB faktisk, men også selvfølgelig en kæmpe rival, en rivalisering i blandt de to klubber, ingen tvivl om det. Ja. Og den er måske ikke blevet mindre, kan man sige, efter den her fusion med Kolding, hvor Fredericia var tiltænkt, eller tidligere har været tiltænkt en rolle også, men altså har valgt at gå sin egen vej. Ja. Fordi de var, altså, man kan sige, den her tidligere fusion, der var med FC Trekanten, som det skulle hedde her for noget tid siden, der har valgt Fredericia at sige nej tak. Og man kan jo se lidt i lyset af, at man har to hold i dag, som ligger henholdsvis nummer 3 og 4. Jamen, så havde det måske været oplagt at hive Fredericia med i den her fusion og virkelig have lavet et hold med et kæmpe fundament, plus måske også nogle spillere, som vil have, hvad skal man sige, have pyntet fint i den her fusions sammenlægning. Men det har man ikke valgt, og ja, så nu kører man, kan man sige, et par løb lige efter de to forreste. Her har vi netop anfører Smedegaard, som er trukket med frem. Måske får vi første mulighed. Og Vejle får afværet. Så er det Kim Olsen i aktion. Kim Olsen, som jo er vendt tilbage, efter at Albers har karantæne. Måske en af de helt store forklaringer på, hvorfor Vejle ligger nummer
nummer 3 i dag, og ikke nummer 2, som de jo har ligget i rigtig lang tid af sæsonen. Netop Kim Olsen, der har været skadet. Manden, som har været garant for mål, stort set ved eneste kamp, han er gået på banen, så det har bestemt haft en kæmpe årsag eller betydning for Vejles nuværende placering. Her hvor Vejle i hvert fald kommer i angreb, har gode muligheder. Forsøger med et skud. Alexander Scholz, unge højre bak med indlæg, og så en tæt stor chance. Det er lige Mikkelsen, der forlænger til Kim Olsen, altså to høje angrebsspillere. Og det er helt klart kampens største mulighed indtil videre. Kim Olsen er altså lige lidt for sent på den. Godt indlæg fra Scholz, og så er det Kim Olsen, der ikke kan nå at reagere på den her forlænget bold fra Thomas Mikkelsen. Ja, super, super godt indlæg af Alexander Scholz, der trækker med frem, som vi formentlig vil se ham gøre rigtig mange gange. Måske ikke helt i lige så høj grad som den modsatte kant, Peter Ankersen, men det er et Vejlehold, som meget gerne vil over kanterne, og specielt med baksene. Ja, når vi nu nævner de her kanter, så har vi også en ny mand i Vejles holdopstilling, Faslatic. Han var godt nok også med i startopstillingen mod Viborg, men hvad er han for en type, den her unge 18-årige spiller? Men det først og fremmest er han rigtig, rigtig dygtig en mod en. Er dygtig til at sætte tempo på spil. Har en rigtig god hurtighed. Så derfor er han selvfølgelig bragt ind. Man kan sige, at Vejle har lavet et lille ændringsskifte efter Viggo er kommet til på trænerbænken. Hvor man tidligere har haft fire relativt centrale spillere. Vi ser lige Michael Rønnel gå ind i banen her. Det har man praktiseret det meste af sæsonen. Viggo er lidt mere typen, der hellere vil have nogle kantspillere, som er gennembrugsfarlige. Så derfor er det måske ikke sikkert, at vi vil se helt de samme spillere heller være på banen. Og, ja, eller det har måske heller ikke været her de sidste mange kampe. Men netop Viggo, som gerne vil have nogle lidt mere brede kanter, kan man sige, som selv kan bryde igennem på kanterne. Ja. Her hvor vi netop også har dødbolde, som vi også snakker om, de her dødbolde. De er jo rigtig vigtige for Viggo Jensen. Og de er meget vigtige for Michael Rønnel. Ja, Kistrup, som var tæt på at komme op til den. Så løber det lidt ud i sandet for vejlænserne. Jamen, nu var vi inde og snakkede årsager til Vejles nuværende placering. Der må vi måske også sige, at Michael Rønnel, som var rigtig stærk spillende, specielt i slutningen af efteråret, han har ikke helt fundet niveauet her i foråret. Og ja, det har for det første kostet lidt mål på målkontoen, men også manglende gode indlæg, kan man sige, eller manglende gode standardsituationer, afleveringer for Michael Rønnel, som han er kendt for. Ja, vi har så godt småspil fra Vejle. Så fik vi også lige Christian Feste med i spillet. Rullemanden, som for nylig blev udtaget til brutostruppen i U21-landsholdet. Faslatic, der lige har for højt ben her, vurderer dommer Mads Christoffer Christoffersen. Men hvis man lige udenbart kigger ud over stadion, så ser det ud til, at publikum ikke rigtig tror på den her oprykning. I hvert fald, hvis man vurderer på antallet, der er fremmødt. Hvordan tror du, spillerne har det med troen på det? Jeg tror selvfølgelig, at spillerne tror på, at det stadig kan lade sig gøre. Om end det bliver rigtig svært, så skal spillerne i hvert fald gå ud og tro på det. Og de skal for alle i verden gå ud og investere det, der skal investeres for at gøre sit eget arbejde færdigt. Så må de selvfølgelig efterfølgende håbe på, at HB Køge bliver ved med at smide point, som de har gjort de sidste par uger. Så ja, muligheden er stadig, men et eller andet sted i baghovedet spørger det måske nok, at det er lige set nok, man har fået, hvad skal man sige, skruet hovedet rigtigt på og troen på det. Vi skal have Søren Friis med hjørnesparket.
Indlæg. Udmærket forsøgt. Nwu, topscoren. Fredericia fighter. Og så er det Smedegaard med en befrier for Fredericia. Der har vi netop Nwu Smedegaard. Og nede på sidelinjen, der har vi en mand ude for Fredericia. Anders Nielsen er lige ved at få lidt behandling. Så lige nu der er der altså 11 Vejle-spillere mod 10 Fredericia-spillere. Ser ud til, at han er ved at komme sig igen. Tidligere OB-spiller Anders Nielsen. Efterlig. Man kan sige, at Vejle har lavet mange udskiftninger, men i forsvaret er det stort set uændret. Er det specielt vigtigt at have en bagkæde, som næsten er identisk hver gang? Ja, det er klart, at hvis du gerne vil benytte bagkæden, kan man sige, så meget fremadrettet, som Vejle gerne vil, så er det selvfølgelig utrolig vigtigt, at der er en god indbyrdes forståelse. Ikke kun i bagkæden, men også i bagkæden i sammenhæng med midtbanen. Det er vigtigt, at kantspillerne selvfølgelig gør plads til, at de to backs, de kan komme i overlap løb, komme op og skabe de her overtalssituationer, som er så vigtige i moderne fodbold. Og man kan sige, der er masser, der byder ind på pladserne nede i bagkæden. Mark Pedersen er kommet tilbage efter Viggo Jensen er trådt til. Godt ved andet, vi har siddet meget, meget tung på den plads, men og var måske på et tidspunkt, da sæsonen startede, måske den der første valg. Til gengæld er Jonathan Lefterly spillet sig gevaldigt op og har virkelig spillet et flot eller en flot sæson i bagkæden, og ja, i dag er det måske ham, der er den mest sikre valg. På baksene har Vejle også brugt en del Erik Marksen, som er røget ind i en lille formnedgang, kan man sige, og derfor har de ligesom banet vejen for Alexander Scholz. Så der har stadig været rokade lidt rundt, men måske ikke så meget alligevel. Og rokade, det kan også ske, det bliver nødvendigt for udholdet Fredericia i øjeblikket. Så har vi fået at vide fra vores sidelinje reporter Rino Jensen, at Anders Nielsen, han er i omklædningen for at blive vurderet, om han skal syes. Han har åbenbart fået et slag på kinden eller øjenbrynen, der gør, at han altså kræver har påkrævet ekstra behandling. Det betyder altså, at Fredericia fortsætter med at spille 10 mod 11 her det næste stykke tid. Det ser ikke ud til, at Fredericia lader op til i store udskiftninger. Nej, og Jesper Christiansen nede som venstre midtbane. Det er... Ja, det er en ny rolle for ham, må man sige. Det er vist kun til træning, han har fået det. Til gengæld kan det åbne op, måske for et gensyn med Jesper Blikker, som har været ude i en lang periode med en skade. Ja, for det er jo altså ikke et Fredericia-hold med mange ændringer, man ser. Ej, det er, kan man sige, det er måske en af årsagerne til Fredericias gode forår og stabilitet. De har benyttet stort set det samme hold, så vidt det har været muligt hver gang. Det giver selvfølgelig et vis flow i spil, og en vis tryghed i spillet indbyrdes. Nu kommer han så på banen igen. Anders Nielsen, der er altså ikke andre, der får chancen. Jeg tror egentlig, at Fredericia er meget godt tilfreds med det. Men de nåede altså ikke at udnytte deres overtalsperiode, hvis man kan kalde sådan noget i fodbold. Nej, nu er det selvfølgelig meget op i tiden med ishockey, ja. Her i VM, men man kan sige, når det er over, hvad skal man sige, over så lille en periode tidsmæssigt, jamen så er det ikke sådan, at man lige pludselig smider en ekstra mand front for at udnytte en overtalt situation. Ja, Kim Olsen der. Bliver taklet af Jakubu. Så skal vi have et af Kielstrups lange indkast. Der har de altså en god mand i Kim Olsen. Ja, og de er formentlig ikke blevet mindre væsentlige efter, at Viggo Jensen er tiltrådt som træner. Det er jo en træner, der er meget, meget kendt for
at dyrke de her standard situationer rigtig, rigtig meget. Ja, her var... De er i hvert fald for en mulighed for at komme foran, men altså ikke rigtig noget i situationen der. Hans Rinke kom godt ud af målet. Det er Slavic. Scholz med en lang bold frem mod Thomas Mikkelsen. Men når man nu er, som Viggo Jensen, en træner, der går meget op i dødbold og fokuserer meget på dem, så må det jo også være et rigtig godt kort at have sådan en som Kilstrup, der kan kaste de her lange indkast. Ja, han kan kaste de her lange indkast, men viste også i den foregående hjemmekamp, at han jo også kan anvendes, kan man sige, inden foran mål, hvor han to gange scorede efter Jørgens spark, så vidt jeg husker. Så selvfølgelig alle døde bold bliver vigtige. Fri spark rundt om feltet. Hjørnespark. Lang indkast. Alt hvad du kan dyrke. Det bliver dyrket, når Viggo er træner. Og man kan også sige, det er jo en meget, meget let måde at score mål på i fodbold. Men det er ikke noget, de har haft så meget i den her kamp. Jeg synes, meget af spillet har gået ind over midten her, hvor Scholz sender en halvforkølet afslutning afsted. Vi har fået en meget, meget forsigtig start på kampen. Lidt for langsom boldomgang. Lidt for lidt bevægelse for boldholderen. Så dør angrebet lidt ud. Ja, vi har næsten ikke set udholdet Fredericia. Op på den anden banehalvdel. I hvert fald ikke op i Vejles felt. Ja, de spiller overraskende, synes jeg, defensivt. Men det var nærmest også noget, de praktiserede mod HB Køge, da de vandt der meget tilbage. Trukket i første halvleg, og så slog de nærmest til i anden halvleg. Det var så meget på grund af vinden dengang, hvor Thomas Thomasberg vurderede, at de satsede stort, da de fik medvind. Ja, for ellers så er det Fredericia hold, som synes jeg er begyndt at spille lidt mere offensiv fodbold. Ja, Kilstrup sender Thomas Mikkelsen afsted. Rammer den lige lidt uheldigt, Thomas Mikkelsen. Og så kan Jakubo altså travle det Vejle-angreb op. Specielt synes jeg, at kampen i Aarhus viste et Fredericia-hold, som tør lidt mere, som tør at gå frem på banen og styre kampene. Det er også noget af det, jeg ved, Thomas Thomasberg har forsøgt rigtig meget at indføre på det her Fredericia-hold. Det tog tid i starten. Der kom lidt andre typer til. Specielt Jakubo inden central har været vigtig i den proces. Ja, for det er jo en lidt anden spillestil, I praktiserer her med Thomas Thomasberg som træner, hvor vi lige har... En Vejle mulighed. Og Thomas Mikkelsen lige over mål. Det er ellers rigtig godt løbet af Fasladic. Det er rigtig godt løbet af Fasladic. Lidt ærgerligt. Han skulle måske egentlig bare have kørt lidt mere direkte. Være lidt mere selvisk. Vi kan se, at han løber hele tiden og kigger efter, hvor er løbet for Thomas Mikkelsen. Ikke? Tredje gang kigger vi der. Thomas Mikkelsen har lidt svært ved at rykke sig fri af de to Fredericia-forsvarer. Men ja, der så vi lidt prøver på hans hurtighed. Han er bestemt en lovende spiller. Jeg synes, de har mange spændende spillere, Vejle. Mange unge spillere, som det virker til, at de spiller lidt ind på holdet. Ja, det er mange år siden, Vejle har haft så mange unge spillere på første hold på én gang. Ja, Martin Mikkelsen fører bolden frem. En god igen, Martin Mikkelsen. Det er altså luftet for Vejle. Thomas Mikkelsen kæmper sig til bolden. Godt arbejde af ham. Fasladic prøver at finde Kim Olsen. Ja, Thomas Mikkelsen er en af de spillere, som virkelig har udnyttet blandt andet skaden ved Kim Olsen. Han er nærmest trådt ind fra at være femte valg til at ja, næsten en sikker starter hver gang. Og har også kvitteret med fine scoringer. Ja, for ellers så var det, kan man sige, klare første valg på toppen, da det var jo Ertzås og Kim Olsen i starten. Ja, det har været det makkerpar, som set over sæsonen har fungeret allerbedst.
Nu der får så frispark. Neftali går altså lidt for hårdt til den, vurderer dommer Mads Christoffer Christoffersen. Ja, så en god mulighed for en dødbold her. Jeg ved ikke, hvad du synes om det. Var det lidt tyndt, eller var det fair nok? Ja, det er selvfølgelig altid en vurderingssag, men ingen tvivl om, at Neftali selvfølgelig skal ind og tage duel med en Mugo, inden han når op i fart. For når de først kommer op i en løbeduel, jamen så er der vist ingen tvivl om, at Jude han vinder de dueller. Jakob Rasmussen indlæg helt over bag feltet. Christian Feste er på sin plads. Men til gengæld så er det altså en, man må godt tillade sig at sige, halvdårlig præstation, han leverer efterfølgende med det spark. En lang bold frem mod Wu. En lille frispark til Martin Mikkelsen. Ja, det er godt brudt af Bunel. I en omgang, så bliver det til en farlig levering. Skidt aflevering fra Jakub, ellers fornemt for Fredericia-spil lige en kort periode. Hvad er det, de mangler, Alex, for lige at få den sidste afgørende bold til en chance? Jeg synes lige i øjeblikket, kan man sige, at der forsømmer de fuldstændig at få Jesper Christiansen ind i spillet, kan man sige. Ja, offside på Thomas Mikkelsen. Med den konstellation, man har valgt i frontkæden med Jesper Christiansen og Jude, jamen, så er det klart, at så skal du i scene sætte Jesper Christiansen, og så skal det være Jude, der ligesom tager de her dybe løb. Så når han går op i duellen, Jesper Christiansen, så skal han både have mulighed for enten at snitte den videre, som vi ser her, måske hen over forsvaret, eller også så skal han have muligheden for at lægge den bagud til en fremstormende midtbanespiller. Det har man slet ikke lykkes med endnu. Jeg er faktisk lige ved at tro, at det var Jesper Christiansens første boldboring efter 20 minutter. Ja, det må man sige, det kan næppe være optimalt for nogen som helst spiller. Jeg ser, at vi har ham gå lidt ned i banen og hjælpe til. Og det skal han selvfølgelig heller ikke. Han skal op og ligge helt op i frontkæden sammen med Jude. Det er der, de skal i scene sætte ham, og ikke ned på egen bane halvdel. Her ser vi netop Christiansen med fornemme arbejde. Og han er stærk. Han er rigtig, rigtig stærk i de her dueller. Jakob Rasmussen finder en Wu. Han får den faktisk indover, men jeg tror, den har passeret baglinjen. Det har den også. Siger dommer Mads Christoffer Christoffersen. Han er så hurtig. En Wu, men så hurtig er han altså åbenbart heller ikke. Kim Olsen, der vinder en duel. Han bliver slået videre til Thomas Mikkelsen. Fredericia kommer altså godt ud af den situation. Så han fris med en lang bold. Bare hold ham. Det virker faktisk som om, at siden vi har snakket om det her angrebsproblem, så har Jesper Christiansen kommet lidt ind i kampen igen. Jeg ved ikke, om de sidder med en lille monitor nede på Fredericia-bænken, men det er rigtigt, som du siger, de er begyndt at og spille lidt mere efter Jesper Christiansen. Det kan være, vi skal på lønningslisten hos Fredericia. Ja, det vil være meget passende. Ja, der bliver der sat til et lille frispark til Neftali.
fra Zlatic. Hurtigere højre kant spiller Scholz med et halvskidt indlæg, og så er der Sandfris, der bliver sat på arbejde. Godt arbejde ham, for han formår lige at undgå et hjørnespark, som i stedet bliver til et indkast til Vejle. Men ellers må vi sige, at det er Vejles højre side, der har produceret det, der har været produceret her i starten af kampen. Ja, altså det er to unge her, ikke? Scholz og Fasladis, 18 år, begge to. Jeg synes specielt, Alexander Scholz gør det rigtig fornuftigt. Slår nogle rigtig, rigtig dygtige, eller undskyld, gode bolde. Når han kommer op på den her mellemdistance, hvor han har mulighed for at bringe den i fælden, så gør han det. Og de ligger altså fint. Ikke lige den sidste, men den foregående, hvor Thomas Mikkelsen får hoved på. Vi skal have Rynel med hjørnesparket. God mulighed for Vejle. Vi forlænget. Og Ringe taber den faktisk. Og han får så også et frispark. Fredericia målmanden. Ringe, som jo er kommet til for Kolding, og det er jo faktisk lidt en sjov målmandshistorie, de har i Fredericia. Det er jo noget af en kabale efterhånden. Ja, det er en længere kabale. Og man kan sige, at Jens Ringe er jo kommet ind efter en periode, hvor han har siddet og kigget lidt på for sidelinjen, hvor Carsten Christen har været klubbens første valg. En Carsten Christen, som er kommet på hold, kan man sige, efter Stig Olsen. Den normale første målmand har været ude med en længerevarende knæskade. Ja, så er de jo allerede ved at hente en ny målmand, og det har de faktisk allerede en aftale i stand om. Ja, de har allerede en ny målmand, som du siger, Kenneth Falkenberg, som kommer til for Silkeborg. Man har lejet Jens Ringe Christen ind til sommer fra Kolding, og må ikke den aftale måske kunne blive forlænget. Men så står de altså med et luksusproblem. Fire målmand. Så står de med et luksusproblem, men du har en Stig Olsen, som hvis kontrakt udløber til sommer, og stadig ikke er kommet tilbage på grundsværen, så det meget tyder måske i hvert fald på, at den ikke bliver forlænget, og så kan man sige, så er det spørgsmål om Kenneth Kvist, som også er i truppen. Hvem er det, der så bliver sorte pæt i spil? Ja, indtil videre, så er det i hvert fald Jens Ringe, der har trukket det længste strå i målmandsstaben i Fredericia. Ja, og han er stadig ubesejret, ikke? Så ja, det er rigtigt. De har ikke tabt med ham på mål. Og fra Zlatic løber over, så bliver det altså Rynel med indlægget langt over bagved. Ringe kommer godt op, og der var så heller ikke rigtig nogen til at presse ham. Ja, igen ser vi et dårligt bakket dødbold for Mikkel Rynel. En af hans helt, helt store forsøger, de her dødbolde, så han plejer at lægge dem. Ja, hvor en vue. Han kommer altså næsten fri mod mål, og rigtig, rigtig flot takning af Mark Pedersen.